Hej så alle sammen, drenge og deres her. I dag skal jeg ikke spille gyserspil til en forandring. Jeg er simpelthen bare lige kommet i dag for at give en lille opdatering på det hele. Jeg flyttede igen. Lad os lægge ud med det. Godt så behøver vi ikke snakke mere om det. Jeg tænker, inden vi går helt i gang, skal vi lige knappe en pils op. Det er egentlig bare at komme ind her for at sige i dag, det er, at vi prøver at se, om vi kan få lidt mere fast rutine ind på kanalen nu her. Og i takt med det, så har jeg fået lavet mig en Discord-server til Drangerdags. Samt at jeg er begyndt at streame rigtig meget på Twitch, hvor vi også er ved at have en lille community kørende der. Målet her ved Discord-serveren, der er, at I bare kan få så meget Drangerdags som muligt. Altså, jeg har tit været folk inde, når jeg indimellem er streamet og spurgt ind til videoer og lignende, hvor det er så det hele mål her skal være. Det er simpelthen, at vi kan komme et skridt tættere på hinanden, og I kan få lidt mere Drangerdags content. Når jeg ikke redigerer videoer til Drangerdags, der sidder jeg 9 ud af 10 gange inde på Twitch og streamer. Hvor vi sidder der og har det rigtig sjovt og laver nogle drukstreams og whatever the fuck we're doing. Rigtig meget Minecraft, lige for Company, you name it. Phasmophobia snart. Og nu er vi allerede inde på streamen. Så her i morgen, den 4. januar, der holder vi altså drukstream. Og den har været længe ventet af modsene og seerne inde på Twitch. Det var et follow goal. Det skal vi egentlig bare i mål med. Den tager vi i morgen. Så kig på Twitch TV/Drangerdags og se noget sjovt drukstream. Og det er heller ikke en henvisning til, at I skal drikke. Forresten, det er der ikke nogen med video, der er. Bare lige få det fastlagt lige sådan. Jeg henviser ikke i nogen med videoer til, at folk skal drikke eller noget. Jeg kan bare godt lide at få en lille øl efter arbejde. Og så sidder jeg og spiller gyserspil, det er ikke mere end det. Så lad med at drikke, mindre det er, at du er fucking sej. Det er sej. Men for fremtiden så kommer både Twitch-linket og Discord-linket til at være fastlagt nede i beskrivelsen, så I altid vil kunne finde det i alle videoer. Ind på Discorden, der bliver der simpelthen meldt ud, hver gang der er en ny video ude, og hver gang der er en ny stream i gang. Så er I ikke i tvivl, så skal I ikke bange for at miste noget. I skal bare være sikre på, at I er en del af Discorden. Det er faktisk så simpelt. Og inde på Discorden, der kan du også se, om det er jeg sidder og filmer, eller om mig godt er, sidder og hygger, eller hvad fanden nu. Så kan du også sagtens skrive, sige, hey Drangerdags, jeg synes, det video var pissefed. Eller, hvor kraftigt med nogle video, du lavede der. Og så kan jeg så enten svare, sut dig selv, eller mange tak. Altså. Fuck. Og her i år, der prøver vi på at køre med et lidt mere fast upload schedule. Fordi lad os være ærlige, jeg har ikke set godt ud det sidste lange stykke tid. Der har jo været rigtig meget lort, som jeg også udtrykkede lidt inde på fællesskabssiden på YouTube-kanalen. Men skal I holde i det? Vi er et andet sted nu. Al fokus har været gået til Poppy Playtime-videoen. Den var meget ønsket. Så det var der fokuset gik. Jeg har en masse andre videoer til at lægge, som jeg regner med at skide i den nærmeste fremtid. Så lad os håbe, det her schedule her kan komme lidt mere på banerne. På samtidig med, der er ikke et helt fast streaming schedule op endnu. Men jeg streamer rigtig ofte. Nu har vi jo så selvfølgelig lige haft juleferie hele lortet. Så der har jeg streamet dagligt. Til hverdag kommer det nok ikke til at blive dagligt. Men jeg streamer meget jævnligt. Så snart jeg har fundet et fast streaming schedule, så kommer den til at ligge ind på Discorden samt inde på Twitch. Måske også i beskrivelsen, det må vi se. Så ja, det var bare en lille opdatering på det hele. Drangerdags content, det kommer til at stige fuldstændig i vejret nu. Så der er ikke noget at være bange for. Jeg er ikke død. Man kan godt tro det nogle gange, men ikke helt. Jamen, der tænker jeg ikke, det der er mere tilbage at sige, end der er ingen øl for mig, eller jeg drikker 2 for jer.